Dansk Særparade 2026 præsenterer Drama Queen. Anders Birkov. Oh, darling, save the last dance for me. Lise Håvig. Ved du, hvad du skulle, eller skal jeg give dig mere tid end nu, til du ser, hvad du vil? Ved du, hvad du skulle, høre så her, der er mere, jeg vil sige dig. Jeg prøver en gang til. Når hun går langs med floden og er ensom, når hun går langs med floden, tænker hun. Og Claus og Sødvens. Du kærer bare 3 gange med et kosteskaft i loftet, så jeg er på vej ned ad trappen til dig. Og du kærer, er det bare noget jeg drømmer? Se turplanen på nettet.